Lige var vel i det danske løsspil fra 1933, De Blå Drenge. Med Johannes Meyer og Ib Schønberg, Sigfrid Johansen og Karen Lykkehus. Min hat! Ambush! Tro, du og jeg, tro, hver for sig. Liva er lærerinde, men hendes store passion er teater og musik. Sang og musik er skrevet af Kai Normann Andersen og Børge og Arvid Møller. De Blå Drenge, dansk løsspil, anden påskedag 15.30 her på TV2. Om et øjeblik skal vi i øjenhøjde med en 12-årig pige. Og drengen Mehmet tager ud for at dykke. Det er sidste del af beretningen Mit tyrkiske liv, 1730. 1755 den brasilianske serie Vildkatten og 1825 regionalprogram. Nyhederne klokken 19, og så første del af en miniserie i to, en spiongyser med Robert Mitchum og Peter Strauss, topspion jages om en CIA-agent på tophemmelig mission. Pludselig får han alle efterretningstjenester på nakken, og ordren lyder, dræb ham. Det er 1930, og vi viser anden og sidste del i morgen. 21.05, legenden om Marilyn Monroe.